Kasper, surprise! Na, du Schelme. Du hast mir doch vermisst, ja? Ja, men Anne, det er så Heidi. Heidi, det er så Anne, ja. Hej, det er mig her. Kender I? En anden fra... Ist das deine Frau? Nein, das ist Freunde. Freunde, gutes Freunde, ja. Nu vil jeg overlade jer til jer selv. Jamen, Anne, ja. Tjøs! Men jeg faster i dag. Jeg faster. Det er en del af ritualet, hvor man så faster. Så ingen til at spise. Desværre, ved du hvad? Det må da være fordi, at jeg var lige ved at spise kagen. Så får man lige en reminder, en lille straf. Nej. Nej. Gott sagt dann. Bitte. So, wir schlafen oder was? Was? La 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 la. Heidi, du bist so schön. Das geht, das ist so viel. Du machst mich so geil. Geht. Heidi, ich bin nur ein Mann. Geht.